fra vores træningsskole, som jo ligger i Randers. Og det kan I læse meget mere om på den flyer, vi har lagt ud på jeres skole. Men lige nu, der skal vi altså have fat i den første semifinale. Det er nemlig en tag team kamp, vi skal have fået fat på her. Og ja, den ene af de første tag team her, ham kender I fra Talentshow. Og den anden, ja, han kommer på Zulu store dating show her sidst på måneden. Så mine damer og herrer, fra Odense, der har vi på 105 kilo kickball, og fra den glemte æra her, Rick the Brick Dominic.